Gung, gung. Velkommen tilbage til noget mere random Minecraft. Gagspin gaming. Random Minecraft. Vi skal lige sige, at det er lang tid siden, vi har spillet. Så hvis vi var faktisk i gang med at lave juletræ, men nu er det ikke jul mere. Prøv her. Gagsibuing, hvad er det, du har lavet herinde? Ham der gagsing in the bagsing, han siger noget med, at han har fucket noget op. Vi skal lige have Birk herhen også, hva' Birk? Ja, jeg kommer, jeg er i gang med at høste vigtige ressourcer herude, ikke? Nogle vigtige ressourcer, man helt oppe i din bag, altså. Har jeg noget, Jeg har også noget, de skal... Det er sgu da noget måske ikke sjovt for seerne, hvis de bare ser den i en træk, men... Hvorfor kan du hen, altså? Ej, for helvede, så har jeg lavet det der crap ind, så man ikke kan komme ind. Det er monster, det er Lukas monsterfælden, det der. Du skal hoppe for at komme ind. Hey Robin, du har fået nyt skin jo. Look at the skin! Se, han tager hjelmen af. Han er jo teknisk set en creator nu, ikke? Der er mange, der sådan på vores faction action display, der er mange, der sådan, hvem er den der nye der? Sådan noget. Men det er bare Merchant, der Merchant, det er der, en dag. Ikke. Jeg kunne se det nu. Okay. Fuck, det er så dumt, du. Ja. Så de hedder alt sammen Dinnerbone. Det er fordi, hvis man kalder sin mount, eller sit dyr for Dinnerbone, så vender den på hovedet. Fuck, det er så dumt, du. Når den styler. Take it. Hold da kæft, det er så dumt, du. Når den styler. Nej, så kan den slet finde ud af. Hold da kæft, man. Så tjører vi Vanchi. Nå, hvad skal vi lave? Altså, vi er jo gået lidt koldt og sådan noget der. Jeg kan ikke huske, om vi har vist det juletræ, vi vil prøve at lave. Status. Er der nogle ting, vi var i gang med, som ikke er færdige? Det skæve tårn. Den her Twilight Portal her, den synes jeg mangler nogle gule blomster. Jamen, der er ikke, det er jo ikke Twilight. Jeg vil ikke Feed the Beast, vel? vi har siddet og spillet, mig og Birk, vi har spillet så meget Feed the Beast på tiden, så lige når vi kommer ind i Vanilla, så er bare sådan noget, få min jetpack ind! Ja, det vil jeg ikke. Jamen altså, nej, du har skraldespanden, Birk, nu. Vi skal lige ud og vise her, fordi jeg kan ikke huske, om vi har vist det, men vi havde det, du var bare fjernet. Nej, hvad laver du, mand? Hvad er det der? Vi var gammel af juletræ herude, men det gik helt død. Hvad står der her? Nej, kan du slet ikke huske den? Overhovedet ikke. Det er skraldespanden. Jamen hvis det er en skraldespand, hvorfor? Så kan man jo ikke smide noget på den. Lucas this. Lucas this. Why is it doing it? Because it's a half slap. How about you know about the happening? Så er så en hopper med keys nedover, ikke? Jo. Den kan godt suge igennem half. Jeg kender jo ikke alle de der vanilla tricks, jo. Det gør jeg heller ikke. Det er kun giksen ind, der pliksen ind, der byksen ind. Det er sådan et ekstrakt, som man får fra sådan en sort pind. Penis. Ja, det er faktisk sjovt ting, fordi når man siger vanilje, så tænker man på sådan noget hvidt. Et eller andet, ikke? Men vanilje er jo faktisk teknisk set sort. Det er fordi, at det er jo et totalt misforstået koncept i det hele taget, men der er nogen, der synes, at det er fordi, det kommer af vaniljeis. Det er sådan, for eksempel, det er sådan ligesom, hvis du skal lave chokoladeis, så laver du alligevel næsten vaniljeis. Du putter bare ikke vanilje i den. Yes! At sådan, det er bare sådan... Is this shit that you talk about. This is true. Ej, nu bliver det for faktuelt, ikke? This is shit that you talk about. This is true. This is true. Det snakker om i nogle andre serier, ikke? This is shit that you talk about. This is true. Det er sgu da ikke eddike tørre for mig. Har du lavet sådan en her, der skyder med B, eller hvad er det? Skyder med B? Har vi lavet en B-kanon, eller hvad? Jeg kan ikke huske, har vi lavet en B-kanon, eller hvad? Jeg tror, at den skyder den med... Jeg kan ikke gætte, hvad den skyder med. Kom, skal vi tage til Twilight Forest? Det er sandt. Yes! Altså, jeg ved ikke, hvad jeg er, men jeg går i gang med at tage det kulod her, ikke? Så permanent ven, jeg med her. Kom, søskat! Ja! Ja! Ja, det er mig, du snakker om. Du skal dygtig til at komme op ad trappe. Jo, tak. Jeg har siddet med i at gå. Jeg tænkte, det der skæve tårn der, det vi andre blevet færdigt. Hvad fanden skal vi bruge det her skæve tårn til? Hvorfor skulle det være skævt? Er det færdigt? Ja, der er bare en eller anden douche, der har lavet sådan noget. Ja, vi laver lige sådan en brug af dirt op på toppen. Det er sgu da ikke færdigt. Er den færdig? Jeg kan lige kigge med den. Det er
Vi må lige gøre status, ikke? Ting der, som man kan bruge til at gå op og ned og sådan noget. Jeg kommer med, Birch. Vi skal lige op og tjekke, vi skal lige gøre status. Prøv at se her. Det bliver trappe indbygget, ikke? Yes, look at that. Der er nogle trappe indbygget, jeg kan huske, at jeg prøver at komme op i det, så er det bare sådan fucking nightmare. Yes, just look at all the... Så shit, der er sugar cane, all the cocaine. Cocaine. Indbygget trappe, ja, også sådan en hurtig fald ned ting, ja. Jo, det virker bare til for og helt op. Ja, tager du for med? Trappe her, ikke? Kommer du for, er det godt? Indbygget trappe. Indbygget. Jamen, jeg forstår ingenting af den her. Den er på vej, ja. Der mangler sgu da... Nej, det må du gøre, ikke? Så har man to valg, eller hvad? Vi skal lige gå op og kigge her, eller? Jamen, jeg fatter ingenting. Åh, den tabte. Nej, du døde den, satans. Døde den? Hvad snakker du om? Jamen, jeg tabte den, sgu. Den kunne ikke... Ja, du tabte tråden, eller hvad? Den hang en snor, så du tabte tråden. Altså, det kan godt være, at den er færdig, ikke? Men nu hvor det er nat, så synes jeg ligesom, der mangler noget. Er det kokainum? Det er sat, ja. Er det skilte, hvor der står alt muligt lort på? Ligesom bare... Altså... Er det dyr, der er vendt på hovedet? Look at this, Se... Hvad fuck laver du, mand? Hvad laver vi? Vi laver ikke noget. Der er endemands. Pas på. Pik. Lukas, this. Vil du være, at nu snipper gør det ikke med, de rammer ind og så? Ej. Jeg kan jo fandme det her. Det er vinter! Glædelig jul, alle sammen! Fuck, I er nogle kæmpe noobs, mand. For helvede, så fjerner jord under jer. Hallo, jeg har ikke nok en blokke til at komme over, så skal jeg lave den træ eller sådan noget. Jeg skider sgu ikke det. Hold kæft, nogle douches. Jeg lader sig blokke os på samme tid. Yes! Multifail, altså. Hold da kæft, nogle douches, altså. Du må ikke engang blæne dig. Det her, det er en god status på vores serie her, altså. Okay. Hey, der er sgu en masse loot hernede, mand. Hvad sker der? Kokain er mega, kokain. Hvad er der birchings, altså? Hvad er mit? Og hvad er birchings? Birchens er dit. Birchens er mit. Det var sgu da en nøgen panda, der lige kom der. Det er ikke mit giv. Det er sgu da en nøgen panda, det der. Nej, det er en nøgen koala, men er ikke en panda. Det er ikke en panda. Du stopper. Ja. Det er nu, altså, du er lidt en koala. It's a kogali. Du ser lidt grå ud. Hvordan er du kommet herhen? Jeg gik ned. Jeg kan ikke hoppe ned her, altså. Nej, det tør jeg ikke. Det er sgu da ikke. Det her er ikke min... Jeg kan godt ikke komme ned på de her blade, uden du står på benet og bare tager det ind. Det gør sgu da ikke, men jeg snakker om. Ah, jeg døde ikke. Hey. Hvad fanden? Hvorfor er der blade der? Hvorfor er der en svumpi der? Birk, jeg har noget mad til... Nå, men jeg vil bare have et kram, Birchand og Merchand. Kom og kram mig. Hånd dig dernede, jo. Kom og kram mig. Kom og kram mig, Birk. Jeg kan godt lide dig. I like it, Sam. Jeg har to... Eller hvad er vi i gang med at lave herinde? Prøv lige at komme herinde her. Hvad sker der herinde? Gex, prøv lige at komme herinde. Hvad sker der herinde? Hvad skal laves herinde? Det sad jeg sjældent. Ja, sgu da ikke. This is shit that you talk about. This is true. Hvad skal der være herinde? Er dig lavet det her, Gex? Hvad er det her? Hvad er det her? Ja. Hvad er det her? Nej, du skal ikke slå mig! Jeg kan bare ikke den der! Du har en der brændende bukser på mig, kik! Den der bukser! Fuck you! I like it, Sam! I like it! Nå, men hvad er dagens visdomsord? Birk her, eller what? Gugge! Jeg tror, dagens visdomsord det er, lad være med at hoppe ned fra kæmpe skivetårne. Ses meget snart. Kæmpe skivetårne.